Hvad? What the fuck var det? Vi skal bare lade videre. Den fucking rodille. Tænk, rodille. Gør den noget. Den har munden åben. Hello bitch. What the fuck? Oh my god, det er så godt ud. Oh my god. Nej! Oh my god, der er så meget spark for mig. Jeg har et hjert tilbage. Det er så sjovt det. Men det er med at stå i liv, jo. Jo jo. Hvor er det sandt, ikke? Nå, no. Okay, det, jeg kigger ikke over det. Jeg tror, det tror jeg, han gjorde. Jeg bedre igen. Hvorfor holde juleaften med en billiger? Nu er det jul igen, nu er det jul igen, og jul er bare lige til påske. Nu er det jul igen, og jul er bare lige til påske. Ej, det...